40 minutter før konkurrencen starter, så nu kan du se, hvordan kraftværk ser ud. Han har sagt, at de skal spille live. Skal vi kigge på instrumentet? Ja. Der står den. Tons. Det er meget hyggeligt. Hvem har kryds på gulvet nede foran dig? Rigtig hjertelig velkommen til Dansk Mini-Musikfestival 1995. Ghost in the Machine er det også kaldt, fordi det handler om at få hul igennem disketter og computer og alle de her ting. Så det var fint, at I kunne komme. Det var fint, at jeg kunne komme frem. Skal I se her, jeg skal sige. I skal høre 10 kompositioner i aften, og mange af dem det er simpelthen uropførelser. Det vil sige, at jeg taler om urmager og den slags ting. Det er numre, der er blevet opført for første gang. Og mange af dem, der skal spille i aften, de er faktisk lidt dårligt optrådt offentligt, før de sidder hjemme normalt med computeren nede i kælderen, eller hvor de nu er begravet, og så komponerer de og programmerer musik. De er faktisk overhovedet slet ikke spille halvdelen af dem. Men alligevel har I indvildt lige at komme her og spille for jer. Så giv lige en hånd for det. Okay. Der ligger nogle programmer rundt omkring. I skal starte med at høre 3 opførelser, som bliver lavet på diskette, og så 7 opførelser, som bliver lavet live. Og det hele, det skulle gerne munde ud i, at dommerpanelet kårer nogle vindere. Der skal kåres nogle vinder i den såkaldte freestyle-kategori, og det er heroppe med de 7 live-bidrag, og der skal kåres en vinder i GM-kategorien, som foregår på den computer, der står over på flyet. Og dommerpanelet, de sidder derovre, så hvis der er nogle supporter og fans, der skal over og påvirke dem, så kan I jo også spørge, hvad de drikker og den slags ting. Og så ser der, om de hjælper. Men jeg tror, de er rimelig ubestikkelige. Det er et par garvede gutter. Vi har valgt nogen, som er meget, meget uenige, for at få så bred vurdering som muligt. Vi har Franz Bach, som er jazzmusiker, tror jeg nok. Man kan sige, jeg tror, han har stået mange gange på den her scene, og enten spillet eller dirigeret jazzmusiker, men så er han også filmkomponist og aktuel med den nye actionfilm Cobra. Så fremtaget dommerpanel. Vi har Morten Wolf. Han er, ja hvad er han? Pladeproducer, det man kalder. Han har alle mulige folk fra Hannibal til Kaja. Så har vi sidste års vinder af Mini-Musikfestivalen, Christian Fabricius. Som måske nogle af jer kan huske hans komposition fra sidste år. Swing It hed det. Vi svang pisken over ham og tvang ham til at komme og være med i dommerpanelet, og så kunne han jo ikke deltage. Men han er med. Han bor på Frederiksberg, er musiker og komponist. Så har vi TBM1, eller Miki Bindberg, som der står i vores medlemskartotek. Han er en af vores gamle medlemmer, men han er samtidig også DJ og label manager på Smart Records. Og en mand, der også laver musik og spiller verden over med sine projekter. Så har vi det kommercielle islet. Vi har jo sponsor på Fy. Ja. Men det er jo sådan, vi har nogle præmier. Jeg ved ikke, om vi kan få lidt lys på præmiebordet. Er det muligt? Det er ikke til at se, hvad det er. Så jeg må jo sige det højt her i mikrofonen, men præmien er blandt andet en Emo Easy 32 sabler. Og derfor har vi repræsentant fra Kinovox til stede, det er Kenneth Bremer. Så har vi den anden præmie, Soundblast AV32, som er skænket af Creative Labs Nordic, og der har vi Peter Du, som holder øje med, at folk spiller ordentligt. Hvad med at give en stor hånd til dommerpanelet, så de føler sig godt tilpas? Jeg kan også give en lille rapport her fra deltagerne. De føler sig også godt tilpas. De har hjulpet hinanden med at gå og stille op, og de har også hjulpet hinanden med at bage instrumenter ind. De har godt nok forsøgt at beskade hinandens fingre og sådan noget, mens de bare det ind, for konkurrencen er jo hård ved sådan en dansk Mini-Musikfestival 1995. SIP. Men nok om det. Jeg tror, vi skal til de første 3 bidrag. Vi skal høre GM-kategorien først. GM, det betyder ikke General Motors. Det betyder General Mille. Og det betyder, at folk simpelthen har indsendt deres nummer på en
diskette, og vores diskette-ekspert fra MusicMind, Peter Schaufels, han har smidt det over på en harddisk på den Macintosh-computer, der står herovre. Og ved hjælp af et Roland lydmodul, så skal vi prøve at høre de her 3 kompositioner. Den første, vi skal høre, det er Dobring. Peltekov hedder han, da vi kom til at skrive Peltekov i programmet. Godt nok er der også en masse hunde og lydeffekter i hans nummer, men han hedder altså Peltekov fra ham. Og vi skal høre nummeret En lang nat. Rigtig hjertelig velkommen til Dansk Vildmusikfestival 1995. Sip. lang hand tak til Dobring. Så skal vi høre Ole Rasmussens bidrag. Ole kommer fra Vordingborg, han deltog også sidste år
I år har han skrevet, at hans nummer er inspireret af nogle personlige oplevelser, og nummeret det hedder Valediction, hvis jeg udtaler det rigtigt. Det betyder afsked. Så værsgo til Peter og Oles nummer. Jeg kan lige sige, at det betingelse for at deltage i festivalen her var jo, at nummerne ikke var meget mere end 4 minutter, så nu skal vi se 4 minutters afsked her. Okay.
som jazzmusikerne siger, he was really smoking. Jeg begge troede, der var ved at gå ind i YY King, som han kalder sig efter, han er kommet til København, og oprindeligt så boede han jo over i Jylland. Vi har mange jyske deltagere i aften, men nu er han altså københavner. Vi skal høre et nummer, der hedder The Train. The Train. Så videre, når man kommer ind med 4-toget til Københavns Hovedbanegård. Jeg ved, hvad det er for noget musik. Håber det sammen.
Nu skal vi til endnu en jysk kompetent. Vi skal høre Tony Andersen fra Herning. Jeg kørte lige en tur med Tony ude i københavnske trafik i dag, der fortalte han mig, at til dagligt der kører han altså med beton i en stor lastbil. Så der er vægt bag Tonys musik, men han har faktisk kun et keyboard med heri. Så lad os håbe, at det virker. Jeg tror, det er Tony har i hvert fald kaldt sin komposition Why Not Do It. Så hvis du er klar, Tony, så tror jeg også, er publikum klar? Hvad er med dommerpanel? Kan I høre noget? Og det er godt. Skal I have mere drik? Så, det er godt. Og Tony er klar? Godt, vi kører. Why Not Do It? til Tony.
Thank you.